Den festlige landsmand, men han kan også lidt af det der til kameraerne. Og spændende at se, hvordan Walter Dix griber sagen an her, fokuseret ved siden af Bolt. Altså vi har Vico, Frankrig bane 1, Bailey Antigua bane 2, Collins and Kitts Nevis bane 3, Dix USA bane 4, Bolt Jamaica bane 5, Blake Jamaica bane 6, Carter Jamaica bane 7, Lemaitre Frankrig bane 8. Det er finalefeltet VM anno 2011. Nej! Det er Bolt! Nej! Jo! Det er Usain Bolt, der 20 starter. Det er utroligt! Det er simpelthen ikke rigtigt. Fotograferne, de stormer ned til 100 meter startstregen nu. Bolt 20 starter. De stormer ned til 100 meter stregen nu. Kæmpe skandale. Det Vi snakkede om det. Fuldstændig vanvittigt det her. Og så, du siger før, jo, sådan er han bare, men det er for ufokuseret. Gå for meget. Det er for ufokuseret det der. Der er simpelthen for meget show. Det er simpelthen for useriøst. Undskyld, jeg siger det. Vi snakkede om det i semifinalen. Han behøver ikke at 20 starte. Han er så hurtig, at han nærmest kan starte et halvt sekund efter. Men det her var måske beviset på, at Bolt alligevel skal have en vis fokus. Og det vi så før, vi har set det fra ham så mange gange. Her løb det ud af hånden på ham. Usain Bolt ude. Og jeg kan ikke beskrive stemningen på stadionet. Det er helt vanvittigt. Det er, folk er i chok. Altså, de er vantro. De kan ikke tro det. De kan ikke tro det. Nå, men hvem bliver så verdensmester? Ja, nu skal jeg sgu love for, at det bliver en åben affære, det her. Hold da helt op. Så stoppede lejen for Bolt. Nej. Og det er den største 20-start, jeg har set ved VM i år indtil videre. Jamen, hvordan kan han gøre det? Ja, han behøver det jo ikke. Øj, for pokker. Så er der gyldne chancer for flere andre her i feltet. Nu er det pivåbent. Bane 5 er tom, og så får vi dem afsted. Kim Collins en rigtig fin start af ham. Walter Dix er noget efter. Kim Collins er rigtig godt løbende, og så kommer også Johan Blake. Det bliver Blake. Johan Blake fra Jamaica vinder altså verdensmesterskabet i fraværet. 9.93 får han noteret, og det er en forbedring af hans årsbedste notering med 200 dele. I fraværet er den diskvalificerede Usain Bolt, så er det altså alligevel Jamaica, og vi får også endnu en gang, det er helt fænomenalt, medalje til Kim Collins, og så bliver det også medalje til Walter Dix. Dix tager sølv, og Collins tager bronze. Sølv til Dix, det bliver bronze til Collins. 9.92 bliver vindertiden korrigeret til en højdramatisk 100 meter finale, hvor vi altså har diskvalifikation af gigafavoritten Usain Bolt. Jeg har aldrig set noget lignende. Lad os se løbet igen her. Det er altså Kim Collins, der kommer rigtig godt afsted, og så kommer Johan Blake meget fint ude på bane nummer 6, og vi kan se, at Kim Collins lige præcis ikke kan holde til sidst. Og så bliver Lemaitre faktisk nummer 4. Altså franskmanden Lemaitre nummer 4 i 10.19. Det er en tid, han sagtens kan løbe, men altså en flot fjerdeplads til Lemaitre. Dog ikke tæt på en medalje, en 10. efter Kim Collins, men Lemaitre på fjerdepladsen. Men se Kim Collins og så Dix der lige øjner, der kan være en mulighed at komme ind en 100-del før. Christian Munk Petersen og jeg, Henrik Lineker, lukker af fra Daegu i Sydkorea for en dramatisk dag. Og vi siger, som sagt, på gensyn klokken 3 til 3. dagen af VM i atletik her fra Sydkorea. Tak for i dag, og på gensyn i nat. Atletik hver dag denne uge, direkte kl. 12.